så? Er det fest, ja? Kom. Ja, selvfølgelig. Klokken 8 hos mig. Ja. Hej far. Ja, okay. Det er fordi, at Malte han holder fest her. Og jeg tænkte bare, at jeg komme. Du må jo ikke drikke alkohol endnu. Hvad hvis jeg lover, at jeg ikke drikker noget? Det kan jeg godt sige, men så skal du love, at du ikke drikker noget. Okay. Godt. Jamen, der er den. Jeg ikke drikke det af. Kom nu, bare. Det var en. Og så skal du have den her ved? Nej. Mener du, du får den gratis lige nu? Jamen, jeg ved ikke. Kom nu bare. Nej. Hvis du ikke drikker hvad? Altså, hvis du ikke tager den nu, så kan du lige så godt bare gå. Jamen. Så har du penge med? Nej, det tror jeg ikke. Jeg skal bare skyde så. Nej, sgu da. Stjæler det bare. Ej, jo, det går sgu da. Kom. Bare sige, Nej, jeg har gjort det masser af gange. Det skal nok gå. Fint nok. Vi gør det bare. Kom. for meget det. Hey, stop, dreng. Jeg skulle aldrig have stjålet alt det der slik. Altså, personen bliver sikkert sur på mig, hvis jeg afleverer det. Men jeg tror, jeg siger det til far. Hvad er der noget galt med det? Jeg har bare lidt dårlig samvittighed. Altså, jeg kom til at stjæle noget slik inde på kiosken med Bartram. Og jeg ved ikke helt, om jeg skal give det tilbage, for jeg føler også bare, at Bartram bliver sur på mig sådan. Det skal jeg sende til de andre. What the fuck? Fuck, hvor mærkeligt. Burde jeg sige noget? Eller melde det til politiet? Ej, det er en dum idé. Jeg gider ikke have ham i fængsel. Hvad skal jeg gøre?